shit godt. Den er altså god morgen der, mand. Jeg er kommet lidt sent ud der. Det er en pølse. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brummebasse, min kanal. Velkommen til. Jeg elsker at rense sen ud af døren. Jeg elsker det simpelthen, fordi får man bare så stress. Man får stress i sin stortornegl og alle andre mulige måder. Næsebrugerne også. Det er sådan noget, min datter kunne finde på at sige. Bare lige for at rive op i gamle sår. Det har været weekend. Det har været skønt. Jeg håber, du har haft en god tirsdag. Morgen. Jeg er på vej ud til første skolebarn, for den skal jo afhentes. Og den hedder 43 lige nu. Jeg plejer at være afsted 5.38, 5.37. Var ude i skoven her i weekenden og tage billeder af en kvinde, som var frisk på at ligge sig ned i skovbunden og bare ligge der og kukkelure. Og jeg har været nede i Aarhus og stik hovederne sammen med en anden YouTuber. Og vi var ude og gå, altså det må jeg sige. Han var altså ret glad for at gå, synes jeg faktisk. Det kom bag på mine fødder, lad os sige det sådan, fordi de var ude og godt nok ømme dagen efter, men jeg var frisk på at gå den tur, fordi jeg vidste, det var godt for mig. Og samtidig så ude og tage lidt billeder og knipse lidt billeder af Aarhus by der. Ej, det var faktisk mest Aarhus Havn, faktisk. Ja, så var der... Nå, der kan jeg se, jeg kan ikke komme ind, når jeg skal ind der klokken om ikke så længe. Eller de er måske allerede færdige. Nej, de er ved at sætte den op. Okay. Okay, så vi skal den anden vej rundt om. Eller også, så skal vi huske at køre ind ud herude. Ja, kan vi også gøre. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej ud til første skolebarn, og jeg har haft lidt oplevelser her i weekenden. Og jeg har ikke streamet så meget, fordi at jeg simpelthen var godt medtaget, da jeg kom hjem lørdag. Og så kom jeg sent hjem også. Så var der foto der søndag, og der var stream søndag, hvor jeg simpelthen bare sad og pillede billeder fra til vægophæng. Altså, jeg vil så meget gerne have nogle billeder af til min væg. Gud. Nå. Ja. Ole. Apropos lyd, eller det er da ikke noget, der hedder, apropos billeder, er lige med lyd. Ej, Brian, det bliver det aldrig. Det tror jeg aldrig, det går hen og bliver. Åh, billedet kunne faktisk godt blive til en højtaler, har jeg hørt. Det har jeg hørt, så den er ikke dårlig. Det kan faktisk godt lade sig gøre. Men jeg tror ikke lige, det var det, der var sammenhængende her. Jeg ved ikke, hvordan mit hoved tænkte. De troede, at de passer godt sammen. Ole har skrevet inde på min besked, inde på en af de videoer, jeg har lavet omkring en mikrofon. Noget lyd, jeg har prøvet af. Den ene halvdel af det er optaget på den her dims herovre, og den anden halvdel er optaget på en DJI-mikrofon, jeg satte her i kraven. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan jeg skal forstå den besked, Ole. Og det er ikke med vilje. Og det er simpelthen ikke med vilje, at jeg vil og misforstå den, det vil jeg bare lige have lov at sige. Den kan læses som om, at den mikrofon, jeg har på der, er faktisk god nok. Men det kan godt læses som om, at den mikrofon, jeg har på kraven, egentlig er god nok. Så spørgsmålet så, har du gjort det med vilje, fordi du bare siger, begge lyder er egentlig fine nok? Eller er der en lyd, der passer dig bedst? Fordi i dag, der tænker jeg lidt, at jeg vil teste det igen. Fordi sidste gang, der pillede jeg ved lyden på den der DJI-mikrofon, som jeg havde i kraven. Og det tænker jeg ikke vil prøve at gøre i dag. Simpelthen bare lad den køre, ligesom jeg gør med den der. Lad den være. Lad den lyd, der kommer ud af mikrofonen, lad den være lyden. Måske skrue lidt op, hvis det er, jeg synes, den er lige lille nok. Men ellers, så er det I får. Ja. Jo. Det er simpelthen planen for i dag. Udover at det er mandag for mig. Og jeg har ikke fundet ud af, om der er flere pensionister, eller kommer pensionister til, eller noget som helst. Så det er så fint. Jeg kører hen til første skolebarn. Og så ses vi senere. Okay det. Super duper. Okay det. Jeg tror, jeg nåede mit arkiv igennem i går. Jeg er ikke sikker. Jeg tror, jeg nåede rimelig godt igennem det. Så har jeg samlet skolebørn og jeg har sat skolebørn B, C, D, F, G. Tre steder. Og det er lige som det skal være. Vil jeg bare lige sige, at jeg har trykket på den der nap derovre. Og der er ikke kommet noget ud. Så det er direkte over tank herfra. Og hvad har jeg glemt? Hvad har jeg glemt i dag? Vejret ser faktisk ualmindeligt stille ud. Vindmøllerne kører stille og roligt rundt. Toppen af den der grantræ der, den svejer og vugger overhovedet ikke. Hvad skulle der stå der? Hvad skulle der ligge der? Der skulle ligge noget flyveværk, ikke også? Yes, lige præcis. Har jeg glemt det? Ja, det har jeg. Hvorfor? Fordi jeg lagde den over på sofabordet, efter jeg kom hjem. Fordi jeg tænkte lige, at jeg smider min taske her, og så røg den ind på sofabordet. Jeg ved ikke, hvad den laver derinde. Fordi der har den princippet ikke noget at lave ind. Den hører til ude i køkkenen, eller ude i entréen, så den altid er good to go. Swish. Og batterioplæderen til den ligger derinde, ikke også? Så det er bare... Simpelthen bare... Og rigtig pølse det hele. Og puha. Og bad og bæger. Og så min lille læbepige. Hun er i fødselsdag i går. Nej, i lørdags. Og glemte jeg lige at smide en tillykkeønskning til hende. Ja, ja det gør jeg. Føler jeg skam? Ja, ja det gør jeg.
Men jeg mener, vi sad nemlig snakket om det i ugens løb. Og der sagde jeg også, bare lige så jeg sagt det, så er jeg sikker på den sikre side, fordi så glemmer den, ikke? Til lykkefødselsdagen på lørdag. Det sagde jeg til en sidste uge, eller sidste, ja, sidste uge, og så glemmer jeg det, kunne løbe. Jeg sad og tænkte på det fredag. Men der er det bare for tidligt at gøre det. Jeg er ligesom om, at jeg ikke bare smide en tillykkeønskning med i morgen. Det kunne man godt, men det giver ikke. Altså, det giver det samme, som jeg gjorde i mandags, eller i fredags, eller i onsdags, eller whatever det nu var. Jeg ved bare, jeg fik det sagt sidste uge. Men det giver mig bare ikke god samvittighed. Det gør det ikke. Det giver mig faktisk... Det giver mig stadigvæk dårlig samvittighed af en eller anden årsag. Det er min favorit lykke. Altså, det er min favorit... ikke lykke, pige. Når jeg har dig med i bussen, så går der aldrig noget galt. Det er helt rigtigt. Kan man godt sige, det er ens favorit? Ja. Kan man godt, men det gør sikkert ondt på nogle andre og sådan noget. Og det er også okay, fordi at man har gjort sig fortjent til at være favorit. Det er ikke alle mennesker, jeg kan lide, men jeg kan enes med mange. Og det er kun enes, jeg skal. I en time, morgen og eftermiddag. Nu ved jeg ikke, om I kan huske, jeg sagde, så er det her, der er blomster. Der kørte mig og en pige, en kvinde, en hundkønsvæsen ud og tog nogle billeder her den anden dag, som jeg glæder mig enormt meget til at skal hjem og kigge på i aften. Jeg kiggede dem lynhamrende hurtigt igennem i går, men det giver bare ikke det der med detaljerne og det der, men det ser ud til, hvad jeg kan se sådan i det store all-over-blik, som jeg lige fik kørt, hvad var det, var det 700-800 elementer igennem, eller sådan et eller andet åndssvagt. Dem fik jeg lige kørt igennem, og sådan, det jeg kunne se generelt var, at det så okay skarpt ud. Og jeg kører stadigvæk manuelt, hvilket et eller andet sted kan undre nogen. Men det kræver bare noget fra fotografen, og det kræver noget fra modellen. Og det var første gang, hun var bag kameraet, så hun kom faktisk med masser af ris og ros. Og det synes jeg faktisk var lidt lækkert, fordi det faktisk alt sammen var positivt. Hun har aldrig stået på den anden, hun har aldrig stået som model før. Hun har aldrig. Og det hele, det føles bare rigtig, rigtig dejligt, rigtig behageligt, og det var et godt sted at være. Og jeg fik, hun fik en god følelse i kroppen af at være der. Det var lige en heste, og der kom tre mennesker uden heste, men med en masse snore. Og de trækker heste over på marken over siden af. Så ned med farten, ikke op i omdrejninger, stille og roligt. Og så snart jeg ser mennesker i den gårdsdel der, eller gårdegn, eller hvad det nu hedder, så orienterer jeg mig straks for at se, om der er nogen, der kommer ud med hest. Fordi at, det er ikke særlig rart med sådan en stor dyr der, hvis det lige pludselig stejler, og du får sådan en klog dag i bæret og sådan noget. Det er rimelig ubehageligt. Hvordan kan du sige det, Brian? Jamen, jeg er blevet smidt af en på et tidspunkt, ikke også? Der er altså langt ned overfra, så prøv at forestille dig, at kommer en klog over fra sådan en højde der. Og får du da lige sådan en Bud Spencer for alvor. En KO, eller hvad den hedder. Knockout. Ja, det er KO. Så det er altså ikke noget, man ønsker. Sådan lukket der, ikke? Godt. Vi ses senere. Okay. I skal lige have lov at opleve noget sammen med mig. Det er simpelthen for skægt. Jeg troede, jeg var den eneste, der kom og lavede sådan nogle tossy optankninger, ikke? Det er ikke mig, det der! Det er ikke mig! Jeg synes fandme, det er sjovt. Det er humor, det der. Jeg troede, jeg lavede små optankninger, men det er fandme humor. Det er fandme skægt. Nu kommer jeg til at sige lidt for tidligt, at der er, at der er dronevejr, fordi der kommer lidt regn, ikke også? Men det her, det er mig. Se, det er mig. Yes. Den der, det er mig. Det. Der er stor forskel på 3 og så 50, ikke? Men jeg kom lidt til at sige for hurtigt, at der var dronevejr, så det er jeg ked af. Det var ikke med vilje. Det var ikke for at skuffe nogen, eller... Men alligevel, jeg har den ikke med, så det gør faktisk være fuldstændig lige meget. Jeg ønsker bare snart, at der bliver dronevejr, så vi kan få nogle flere skud i kassen. Jeg har ikke et par stykker med. Jeg går og leger lidt med det, tror jeg, jeg har. Nej, nu tager du lige stille, Olsen. Også faren snakker. Og det var Allan Olsen. Dog ikke Überfyrsten. Nej. Det var ikke den Allan. Det var optankning, jeg kører hjem af. Jeg vil bare lige vise jer det der. Det var simpelthen for sjovt til ikke at vise jer. Vi ses senere. Yeah. Motorbeps. Og der motorbeps. Klokken er blevet 12, og der skal hente skolebørn. Det der, sådan noget der, det havde jeg simpelthen bare lige. At den ikke bare kan sidde der, hvor den skal. Og så er det sådan set bare det, og så kører jeg op og henter de der skolebørn der. Jeg sidder lidt og har redigeret op til
dieseltanken, ikke? Eller der til den sektion der. Og så kaster jeg mig over redigering af billeder og sortering af billeder og sådan noget fra i går. Der er nogle gode imellem, det er der slet nemme. Der er nogle knivskarpe imellem, det er der del nemme også der. Så det er altså tosset godt et eller andet sted, at man har fået skubbet eller skudt sådan noget i kassen. Det kan man jo godt lide. Det gør det jo lidt sjovere at tage ud og tage billeder, ikke? End så meget andet, eller så mange andre, eller noget med andre. Den lille bus, den knager bare derud af den lille knagemaskine nu. Men jeg kan ikke komme over, jeg har glemt min lille pige fødselsdag her i lørdags. Det kan jeg simpelthen ikke komme over. Kunne der lige have været den flinke chauffør, og så skrev han, tillykke med fødselsdagen. Måske eventuelt lige plotte det ind i en kalender, så man kunne huske det. Det er trods alt min favorit skolebarn, eller terroristskole. Mit favoritfar. Det er den, jeg bedst kan lide. Min yndlingsbarn. Men igen, fordelen er jo også, det er ikke mit eget barnbarn, vel? Så det er et, jeg kan køre hen, og så kan jeg bare læse det af. Når jeg sådan her. Men tit og ofte har vi siddet og snakket, og næsten ønsket, at turen var dobbelt så lang, hvis ikke længere. Fordi vi havde så meget på hjertet begge to, og bare siddet der og pumpesnakket helt vildt ud af kropssystemet der, ikke? Det har Brian lidt sådan lidt skidt med. Og jeg har fundet ud af, hvad den blomst den hedder, som stod ude i skoven. Tak ved nogle gamle kurner og damer fra pensionist-rollatorklubben der. Rollatorbanden, tøserne, rollatortøs. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde dem, men dem jeg kørte med i fredags, ikke? Dem jeg kørte i fredags, de vidste præcis, hvad sådan en den hed. Den hed en majlilje, eller en pinselilje. Den har den her orange, hvid kronblad og orange tut. Og nu stødte jeg så også på den her i søndags, da jeg sad og studerede min... hvad hedder det? Da jeg sad og kiggede mit arkiv igennem for billedet, jeg gerne vil have printet ud, trykket ud til billedet til væggen. Jeg sidder og peger jo, som om, at der er en væg bagved mig. Der er der ikke, der er ingen væg bagved mig. Nej, der er ingen væg bagved mig. Vi har en lille lastebil, vi skal lige koncentrere os den her, fordi at, så er den fri for at ligge helt over på kantstenen derovre, som ikke er der. Så det er kanten af vejen, yes, lige præcis. Jeg gav ham plads nok til at kunne ligge på den vige stribe og lidt over. Han er også større, hvis han først ryger grøften, og det er blød jord, så siger bare... Og så lægger han om på siden. Smager, og måske ikke smager. Måske... Hvem ved? Der er ingen, der ved. Jeg blev helt afbrændt i isen her i lørdags, da vi var nede til billedet nede i Aarhus havn. Jeg blev fuldstændig brændt af her på toppen, og jeg var kun ude i 4 timer, og der var altså ikke særlig meget solskin. Der var nærmest ingen solskin. Der var lige en gang imellem, hvor solen fik lov til at kigge frem, og i den stund, i de stunder, er det lykkedes mig at få brændt toppen af. De hedder mig med træls med pini på, mig, som i træls med pini på. Så er det sagt. Faktisk lige før jeg vil sige, at det var så køligt, man måske skulle have haft en hue på. Så det var lidt flovt. Jeg synes, det var lidt flovt et eller andet sted. Men igen, jeg kan jo ikke selv gøre for min pigtering, og jeg kan jo ikke selv gøre for min hudfarve, og hvad det nu er, jeg sidder. Altså, men jeg kunne jo selvfølgelig have valgt at tage en hue på, så er jeg aldrig blevet brændt af. Men dengang jeg kom hjem om aftenen, så kløede jeg mig lige i hovedet, og så tænkte, det var lige... Au! Det var bare dill og daller. Det var ikke fedt. Ja, så har jeg fået lidt insight og viden omkring weekenden. Det var ikke det super fede, men altså, og det er super vilde og sådan noget. Og jeg valgte at lave noget andet end at spille for en gangs skyld, fordi jeg synes, det trængte jeg lige til. Så spiller vi nok igen næste weekend. Hynøs. Vi ses efter 12 børn er blevet sat af, hvilket jeg kun tror, jeg har. Jeg har en 12 barn. Ja. Lille pige og læppe pige plejer at blive kørt hjem om mandagen. Og der er lille, der er læbepigen, libeleppe, det er under yberlippe. Der er læbepigen, hun ligesom meldte fra i morges, og så sagde hun skulle ikke hændes, fordi at, det skulle hun ikke. Så sagde jeg så til mig selv, nå, jamen, så ved jeg så, at jeg har kun min lille skolepige tilbage. Og der holder så lige en bygmand lasterbæl. Ja, der er bygmand lasterbæl. Ja, den er ved at være færdig, den blå have derovre. Jeg gad så godt have haft det indtil at lægge dig i. Men vi snakkes ved, når jeg er færdig med skolebarn, der er kl. 12. Ja, har I set på dig, sagde jeg. Ja, har I set på dig, sagde jeg. Yes, jeg fik sat 12 barn i dag, og tak for kaffe. Hun havde møg på hjert. Jeg fandt så ud af, hvorfor min lille pige hun ikke ville med hjem. Det var simpelthen, fordi hun skulle til ålderen. Så hun skulle ned på togbanebusstationen, og så hente en tog, og så med togen til ålderen. Og så kørte hun lige til ålderen. Hun blev 17. 16? Gud, det er jeg slet ikke heller ikke styr på. Oh my god! Jeg mener godt nok, at det er hendes sidste år på folkeskole. Det sidste år på hendes folkeskole, tror jeg. Jeg skal i hvert fald ikke køre med hende næste år. Og det er vi begge to lidt kede af.
Så det er lidt træls. Men det er ikke noget at gøre noget ved. Jeg har trykket ny tur herover et par gange, og er nu på vej hjem for at redigere og kigge lidt på nogle flere billeder. Så skal det jo lige styres og passes gøres, så det bliver bare så godt. Det kan også godt være, at jeg bare fokuserer på de billeder, fordi det er den ene computer, der er åben lige i øjeblikket. Jamen jeg ved det ikke. Jeg ved det, saftsugsmægter. Men vi ses senere, når der kommer et eller andet ind på vognløbet, og hvis det bliver det eneste, jeg får i dag, så har jeg kun min skoletur, der skal hjem i eftermiddag. Det er crazy. Fra at have en masse at køre med om mandagen, til at ikke have en ski at køre med om mandagen. Det er crazy. Så var der også den der onsdag. Onsdag er meget, meget man til mandag. Det er faktisk godt crazy. Tirsdag, torsdag og fredag, det er faktisk de dage, hvor jeg er mest booket. Det er der, hvor der er noget at lave. Jeg vil smutte igen, og så ses vi senere. Mojntaling! Jeg fik jo fuldstændig ret i forhold til den her ostemag her. Nej, for jeg kan ikke lide ostemag, så det... I forhold til det her med, at ikke skulle hente andre vogne, andre ture, der var ikke andet på mit vognløb i dag, end lige præcis det der med skoleturen morgen, skoletur ved middagstid, og så nu her skoletur. Det er sådan set det ture, der har været i dag. Og det er jo både rart, træls og ting og sager, men altså, der er jo en fordel ved det. Jeg har jo nået at gøre de ting, jeg gerne vil med de fleste af de billeder her. Jeg har nået at faglægge dem og kigge på dem og ændre. Ja, det er nogle billeder, jeg redigerede fra en fototur i søndags ude i skoven. Dem har jeg siddet og redigeret her i dag, mens jeg har... Jeg har ikke rigtig lavet nogle videovlogs, så jeg har tænkt, at det kan jeg gøre, når jeg kommer hjem. Så kan jeg lige redigere dem, og så passer det sammen. Så jeg mangler bare at rendere de sidste billeder. Jeg deler mine billeder op i 1, 3 og 5 stjerner. Og 1, de ryger ud til højre. Over i skraldespanden med dem. Gider jeg ikke lege med dem. Og så er der dem, der hedder 3. Det er dem, hvor vi tænker, de kan noget. De er ikke skarpe, de er ikke sløret. De er sådan ungefær, man kan leve med. Et eller andet i den stil. 5'eren, det er knivskarp. Det spiller bare. Og det er der, vi kan finde ud af at zoome ind og gøre nogle ting og sager med. Hvis vi gerne vil lege alvorligt med billederne, ikke? Og nu mangler jeg sådan set bare... Jeg er i gang med at rendere stjerne 3 over i en mappe, der hedder stjerne 3. Og så derefter, så skal jeg så lave den stjerne 5 mappe, og så skal den bare rendere. Og så er jeg sådan set færdig med det pjat. Så, eller pjat og pjat, synes jeg ikke, det er. Altså, det er jo, men det kalder man det jo ikke også. Det er en hobby, og det er en talemåde og alt muligt andet. Jeg mangler så at lave fra middagsturen på vloggen. Det mangler jeg. Jeg mangler middagsturen. Og så fremad. Det vil sige, så inkluderer det, jeg sidder og laver nu, ikke? Så har vi jo ikke særlig mange minutter der, vel? Det kan jeg jo godt sikre. Jeg vil køre over og hente mine børn over i Skørping, og så vil jeg simpelthen køre dem hjem. Jeg tror, jeg er i god tid. Jeg tog hjemmefra omkring 3-4-25 stykker. Og den er 27 nu. Og jeg prøver lige en anden vej. Så den vej, jeg plejer at køre hjem om morgenen, når jeg har været over tank og sådan noget. Den prøver jeg lige at køre over i dag, fordi så kommer jeg nemlig rigtig ind i forhold til dem, jeg gerne vil hente først. Normalt så plejer jeg at køre den på en anden måde. Men det går nok. Der er styr på skidt og skidt, og det er bare så godt. Jeg tænker, vi ses. Vi ses, når jeg har sat børnene og skolebørnene af, hvis vi er heldige. Altså, det skulle jeg mene, fordi jeg skal derud, og så skal jeg downtown, og så tager jeg den der helt ud, og så vender vi rundt, og så... Ja, lige præcis. Så jeg tror, det giver mening i sidste ende, når jeg sidder med det. Så skal jeg nok få lavet det... Så får jeg lige lavet en slutning på den her video også. Men jeg glæder mig til at se reaktionen på personen, der er blevet taget billeder af. Eller ikke se, men høre, føle, fornuft. Fordi da jeg var inde og kigge på nogle billeder, hvor jeg sådan selv tænkte, det her er rimelig godt gået. Der var den så ikke helt enig. Men altså, sådan kan det jo gå. Vi kan ikke, og det er jo det der med billeder. Billeder er en kunst i sig selv, ikke? Så i princippet så har vi jo alle sammen vores egen mening omkring kunst. Og hvordan kunst skal se ud, ikke? Der var ikke helt enig med mig, så nu er jeg bare spændt på at se, hvad den så synes om billederne omkring sig selv. Fordi de andre billeder var ikke sig selv. Altså af sig selv, vel? Så det er jeg spændt på at se, hvordan personen lige tager det. For nu er det den selv, der står som model og får skud. Og ved selv, hvordan arbejdsprocessen har været derude. Var egentlig chokeret over, hvor meget arbejde der er efterfølgende. 800 billeder, der skal sorteres. Altså, jeg har grovsorteret. Jeg går bare efter det, der er skarpt. Og så tænker jeg, så kan personen selv vælge. Fordi der er nogen, hvor håret sidder der, og hånden sidder der. Og måske har man lukket det ene øje. Måske har man en skæv smil. Måske har man... Men du ved også selv som model, hvad tanker du havde, da der blev skudt det billede. Så du ved jo selv, hvad der er bag det motiv. Så derfor så tænker jeg ikke nødvendigvis, at det er alt, der skal smides til højre. Folk kan bare ikke finde ud af, at de kører før, den overhovedet er grøn. Altså, det er simpelthen...
Og det er sat tæller på oven i købet. Jeg kan ikke have det i mit nervesystem. Hvad fanden er der galt med jer mennesker, mand? Jeg prøver lige igen. Jeg tror, jeg har sagt det før, men nu siger jeg lige endnu en gang. Vi ses senere, når jeg har kørt mine børn. Så står der bare sådan en træls mand ind i haven og generer ham mand, der står nede i graven og laver sit arbejde. Kan du ikke bare fise ind til dig selv og... mennesker. Stop linjen, det der. Ja. Det er jo sindssygt. Det er utroligt, folk ikke kan læse det. Jeg står lige og... blinker og alt muligt, og blinker i sidste øjeblik og alt muligt. Jeg skal lige holde øje med en, der står og tisser i en døråbning, og en eller anden cyklist og en mand, og... Jeg har simpelthen så helvedes travlt, og jeg er ikke 10. Bare tag det roligt, og giv dig god tid, vinder det nok... Ja, det tror jeg kraftedeme ikke, vi gør. Jeg får stress i min stortønnegl. Okay, vi ses senere. 2839 kroner for at køre morgentur, eftermiddagstur og en middagstur. Det er okay tjent. Det er okay tjent. Det er så fint. Og den slutter så på 2839. Og 79 øre, bare lige for at være heldig i præcis, ikke? Så går turen Esbro der, man går nok meget hjemme over. Hjemme over. Jeg har lige en enkelt ting at sige. Jeg har samlet børnene om. Jeg har sat børnene af. Jeg er nu på vej hjemme over. Godt. Hvis I skulle være i tvivl, så ved I det. Jeg ved ikke, om nogen af jer egentlig kan huske grundlaget for, at jeg købte den der i sin tidernes morgenagtige et eller andet. Jeg har ikke den fjerneste idé, om I kan huske. Men grundlaget var jo noget med, at jeg gerne vil påvirke min datter til at købe den der. I stedet for at gå ud og brænde 4-5.000 kroner af på Soundbox. Fordi det var sådan en, hun har set, og det var sådan en, hun vil have, og det var bare det, der var printet ind i hovedet på hende. Så den der, den har stået hjemme i en weekend, hvor hun havde veninden på besøg, og de lavede det her sukkerhaløje-agtige et eller andet, jeg ved ikke, hvad det var for noget. Det var lige op til hendes fødselsdag, hvor vi skulle fejre den om lørdagen. Der har jeg så ikke været hjemme, og der har hun haft muligheden. Der har den stået ude i entréen, og jeg tror faktisk, hun har benyttet sig af den. Jeg ved det ikke, men jeg tror, hun har benyttet sig af den. Fordi hun ringer og siger til mig, far, må jeg ikke godt låne den der af dig? Ej, altså, jeg har set, hvordan hunden den ser ud, når den kommer hjem, ikke? Også efter en skovtur. Så hvis du skulle have den der med ud og genere mine naboer, glem det. Glem det, pigebarn. Det er der slet ingen grund til nu. Det er også lige meget, jeg skal bare have en soundbox. Ja, jeg skal have. Du må selv spare sammen. Sådan er det. Så det satte hun sig for, at det var det, hun ville spare sammen til. Og nu er det endelig lykkedes hende. Godt nok på anden vis. Men hun får fingrene i sådan en her. Koster gratis af en, der har den til at stå. Og som overhovedet ikke gider bruge den. Eller ikke bruge den. Og nu får Emma, min datter. Nu får hun den simpelthen. Nå for søren. Det ringede hun og sagde, far, ved du hvad, jeg får sådan en ligesom dig. Nå, hvordan får du det? Fordi jeg tror faktisk, det er et bedre valg et eller andet sted, i stedet for at have sådan en stor kasse der med rundt og sådan noget. Den er også meget dyr og sådan noget. Ja, og hvis den bliver væk eller bliver ødelagt, så bliver du jo ked af det. Ja, det gør jeg faktisk, fordi det er dig selv, der ender med at spare sammen til den, barn. Hvis du skal nå at spare sammen til den, og... Ja, altså nå at spare sammen til den, og have den til den ønskede dato, hvor hun skal feste med den. Så er hun jo bundet og tvunget op på noget. Men nu har hun jo hørt den der, og den kunne egentlig godt spille rimelig højt. Både hende og hendes veninde synes, det var ganske fint passende. Nå, det er så fint. Så nu får hun fingre i sådan en, og det bliver hun bare glad ved, det er jeg sikker på. Det er slet ikke et dumt køb. Den kan spille rimelig højt i forhold til hende og til naboer og til folk omkring hende, og til dem, der skal feste med hende og sådan noget. Altså sådan en, den behøver ikke at skal kunne larme som en festival for at kan holde en fest. Altså det er også afhængig af, hvor vild skal festen være, hvis man bare sidder og drikker og hygger og snakker. Så skal det jo ikke være en højtaler, der står og blæser en festival igennem, vel? Så skal det jo bare være stille og rolig baggrundsmusik. Altså, kom an på, hvordan du vil have din fest også, ikke? Det var bare lige mig, der fik en tos i tanke om, at jeg kom lige til at tænke på, at jeg skulle huske at fortælle jer om, at den der faktisk tjent sin værnepligt ved at påvirke min datter i den rigtige retning. Yes! Det er fedt. Det er fedt sådan noget. Det kan jeg godt lide. Når ting har den virkning og effekt, som man ønsker ud af det, det kan jeg godt lide. Så yes, jeg vil ønske dig en rigtig, rigtig dejlig tirsdag. Og så ses vi igen i morgen. Kan du holde den, flyvende? Thank you. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind lige her på kanalen. Hold den flyvende til næste gang, vi ses. Moin så længe.